Jeg hedder Anne-Marie Sølland, og jeg er sporansvarlig på spor om politisk forståelse og kommunikation. Jeg nu sørger for, at du bliver indført fuldstændig i, hvad det her spor det handler om. Derfor vil jeg gerne give ordet til Søren. Hej, jeg hedder Søren Holmbo. Jeg vil gerne fortælle dig om modul 1, politisk forståelse. Her får du muligheden for at komme bag murene på Rådhuset, møde politikere, topembedsmænd, der vil fortælle dig om, hvordan det politiske spil foregår. Du får også mulighed for at selv at arbejde med den viden, du opnår. Jeg vil give ord til Lisbeth Armand nu. Hej, jeg hedder Lisbeth Armand. Jeg vil gerne fortælle jer om kommunikationsmodulet på det her spor. Der skal I læse en masse bøger. I skal blive rigtig kloge. Nej, bare roligt. Kommunikationsmodulet bliver faktisk meget praktisk. Vi har planlagt det som et redskabsspor, hvor I kommer og kan øve jer i at lave en kommunikationsplan, lære at lave hjemmeside, præsentationer, skrive breve, skrive indstillinger. Så det bliver faktisk meget værkstedsorienteret. I kan have opgaverne med hjemmefra og få dem lavet på små værksteder. Så sådan bliver det. Håber at se jer. Og nu giver jeg ordet til Eva. Hej, jeg hedder Eva Stokbro, og jeg skal være med på det modul 3, som handler om strategi. Modul 3 om strategi, der skal vi lære om, hvad er en strategi? Vi skal lære noget om, hvad vi kan bruge strategier til i vores arbejde, både administrativt og politisk. Og vi skal lære noget om, hvordan vi kan forme og påvirke strategier, og meget andet om strategier. Vi håber, I har lyst til at være med. Jeg hedder Thomas Lund, og jeg vil fortælle om det 4. modul på vores spor, og det handler om brugerinddragelse. Og det handler om dels indsigt i brugerinddragelse, hvad det er for metoder, hvad det er for muligheder, det giver. Og der er også en indsigt i de værktøjer, konkrete metoder, hvordan kan man helt praktisk lave brugerinddragelse i form af høringer, i form af dialogmøder, i form af fokusgrupper og i form af afstemninger osv. Så et modul, der handler både om noget teoretisk, noget vidensmæssigt, noget indsigt og nogle færdigheder i brugerinddragelse. Nu er vi nået frem til det allervæsentligste. I har fået viden om indholdet i sporet. Vi håber, I synes, det lyder rigtig spændende, og vi glæder os til at møde jer.